Jean-Pierre, jeg har lige fået produceret de her lækre forlængerledninger, som jeg synes, du skal sælge videre. Du skal huske, at det er kun her i Frankrig. De koster 5.000 kroner stykket. Værsgo. Très bien. Bonjour, Rasmus, mon ami danois. Goddag, Jean-Pierre. Nu skal du høre. Jeg ringer, fordi jeg har fundet ud af, at du er i besiddelse af nogle forlængeledninger, som jeg er interesseret i. Det skulle være fantastisk kvalitet, billig også, 5.000 kroner stykket. Den kunne jeg godt tænke mig at købe af dig. Jamen det er også rigtigt, Rasmus. Det er en meget, meget dejlig forlængeledning og til en god pris også. Men jeg vil ikke være så tilbøjelig til at sælge den til dig, da min leverandør kun vil have, at jeg sælger dem i Frankrig. Og du ringer jo fra Danmark. Så jeg tror ikke, vi kan handle, Rasmus. Det forstår jeg overhovedet ingenting af. Det giver jo ingen mening. Du må godt. Det må han jo ikke sige. Altså, ifølge gruppefritagelsesforordningen, artikel 4, litra B, der må du godt sælge det til mig. Jeg ringer jo til dig. Du har ikke ringet til mig. Du har ikke taget kontakt til mig. Ja, det der er jo vist noget om. Det hedder jo vist nok et passiv handel. Passivt salg. Ja, men jamen, Rasmus, vi finder bare ud af noget. Det må du meget gerne. Du bliver glad for den.